I bund og grund er rollespil jo bare organiseret leg, og det vi laver, det er at lave læring gennem leg. Fordi det er at få folk til at lege på en organiseret måde. Det betyder, at man kan alle mulige ting med dem. Man kan formidle pædagogik, man kan formidle historie, man kan formidle faglige fag, hvis det er det, man vil. Man kan berøre emner på en lidt mere indlevende måde. Så i stedet for at lære ting ved at få dem at vide, så lærer man ting ved at opleve. Okay. Vis mig, hvad jeg har lært. Perfekt. Er I klar? Ja! 1, 2, 3, nu! Au! Au! Det var I sgu da gode til. Au! Au! Det var I gode til. Kom her. Jeg vil fortælle jer en hemmelighed. Hvis I holder op med at kaste! Nå, men I kan også bare gå videre dernede til. Jeg ved ikke, om jeg vil fortælle jer den hemmelighed. Kom nu! Holder I op med at kaste? Ja! Okay, det er en seddel, jeg har fundet. Det er en gammel sang af en eller anden art, der kan beskytte mennesker. Jeg har hørt, at Anger Gokken gerne vil have fat i mig. Er nogen, der kan læse grønlandsk? Ja! Hvem er bedst? Jeg kan! Det grønlandske sprog var en del af læringen i spillet, og en del af mytologien selvfølgelig også, men at det betyder jo, at vi på de dansksprogede skoler og for de dansksprogede børn brugte det grønlandske sprog netop for at lære om gloser der og i talesæt det op, sætte i spil, og på de grønlandsksprogede skoler også brugte dansk, så det er et dobbeltsproget spil. Altså vi har både dansk og grønlandsk med, og derfor har det skaber selvfølgelig nogle problemer med oversættelsen, men jeg synes, vi klarer det fantastisk i forhold til det, og opnået en smittende glæde både for lærere og elever. Kan I selv sige ramsen? Selvfølgelig. Aslaput, Aslaput, Nali Baba, Ayaya. Er det rigtigt? Aslaput, Nali Baba, Ayaya. Ej, jeg er altså rigtig glad for, at I gider at lære den, fordi det betyder, at hvis alle børn lærer den, og alle børn siger den, så virker Anger Goks magi, og det betyder, at vi snart får mad! For det kan man ikke i den her verden. Prøv at kigge på at holde sammen tæt sammen. Lad være at løbe rundt som forvirret får. Så ender det bare med, at I alle sammen skal spise jer til frokost, jo! Fordi de bare stikker af! Hvis vi skal kæmpe og vinde over en af os ud. Hvis vi skal vinde over en af os ud, dem der taler sådan her. Skal I kunne slås? Lav en ny kamp! Hold sammen! Ja! Hold sammen! Selvfølgelig er der en moral med spillet. Der er både den, som vi forklarer til lærerne. Vi forklarer også den sidste del af moralen til lærerne. Men det er at selvfølgelig lære dem om grønlandsk mytologi, om grønlandsk og dansk og historie og idræt. De fagligheder, som der er flettet ind i spillet. Men så er det jo også rent menneskeligt og pædagogisk udvikling. Og tvivle på autoriteter. Tvivle på, hvad der bliver sagt, når der er en, der stiller sig op og siger, vi skal den vej, vi skal bekæmpe dem, vi skal i krig. Og selv tage stilling, ikke? Ja. Og selv gøre oprør. Og ikke mindst, få magt over eget liv. Ja, selvstændighed. Ja. Nej! Vi skal da ud og spise i aften, skal vi ikke? Du vil ikke angribe børnene! Angrib børnene! Angrib børnene! Hvem var også Anders, der har fået mest tæsk? Jeg lavede jo kamplejene med ungerne. Men jeg var jo monster. Ja. Og din maske var ikke polstret. Sorry. Så de der slag i hovedet, de der mange hundrede, der var mange børn, var der var 1000, og de har nok haft 12 slag på dig hver minimum. Ja. Jeg tror, jeg får præmien
Tillykke. Mest slag i hovedet. Yes! Eller mig! Der må London! Nej, kom. Har I nogle planer om at komme tilbage til Grønland? Vi kommer helt sikkert tilbage til Grønland, og vi har helt sikkert blevet svært med. Slap på mod. Nari babut. Ej.